Hvad skal I se? Den der ser da meget spændende ud. Ja, den må da være ny. Islam er en stor religion og har mange emner. Et af dem er tro, og det er også det største, så lad os kigge lidt på det. Tro er meget vigtigt for islam. De tror på Allah, og de tror også på, at han har skabt jorden. De tror også på, at han ved, hvornår den går til grunden. De beder fast 5 gange om dagen, og det kalder de for salat. Det kan foregå hvor som helst. Men om fredagen går mændene i moskeen, og der kan være en imam, som fører bønnen. De holder heller ikke jul i islam. Selvom Jesus ifølge islam er en vigtig profet, fejrer muslimerne ikke hans fødselsdag, fordi de ikke tror på Jesus. De tror blot på, at han er et normalt menneske, og det er imod deres religion. Ifølge AP tillader islam mænd at tage op til 4 koner, hvis de behandles ligeværdigt. I et islams ægteskab har man en tradition for, at bruden får en medgift, og det er en del af den islamske jura og ægteskabskontrakten. Ægteskab er vigtigt, fordi Koranen foreskriver, at seksuelt samvær bør begrænses til at foregå inden for rammerne af lovligt, formentlig ægteskab. I forhold til tro er fornuft baseret på fakta, virkelighed. Hvad ved man, og hvad man har beviser på? Muslimer tror, at jorden er lavet af Allah, men folk, der ikke tror på noget, ved, at jorden blev skabt af en urtog. Magt i islam. 49 lande ud af 193 anerkendte lande tror på islam, og det vil sige, at det er en af de største trosretninger i verden. Allah har viden og magt til at gennemføre sine planer. Allah forsømmer ikke verden, og det vil sige, at han passer på den. Islam tolker Koranen som Guds tale, og derfor er det overalt den islamiske verden almindeligt, at også muslimer, der ikke har arabisk som modersmål, tiltegner sig vist kendskab til arabisk og lærer i det mindste de dele af Koranen, der indgår de daglige tidebønner.